så får jeg egentlig godt styr på det, eller får lavet en god birdie på 8, lige midt i tordenpausen der, og kommer så ind i en meget god rytme, hvor jeg slår nogle gode slag, og får lavet en birdie på 11 også. Jeg kører så en lille smule rundt ude i 12. fairway, hvor hvad sker der der? Ja, jeg taber desværre min kølle ned på bolden i fairway, så den flytter sig, så jeg må tage et strafslag der og gennemmasere bolden. Så det var selvfølgelig ikke så smart, men det var der sker, og jeg kom heldigvis nogenlunde over det, selvom det kostede en dobbelt på det hul, så kom jeg nogenlunde over det og fik en god afslutning. Jeg slog nogle rigtig gode slag ned, jeg faktisk spiller rigtig godt de sidste 6 huller, slår rigtig gode slag, så det var dejligt. Ja, hvordan var det at komme rundt derude? Ja, men det var selvfølgelig fantastisk med den opbakning derude. Altså, jeg sagde det samme i går, men det, ja, man kan ikke sige det nok. Altså, det er fuldstændig, fuldstændig fantastisk med alle de mennesker, der er derude, og specielt 7. og 16. Det, altså, det er jo ligesom, altså, det er sådan, jeg forestiller mig, når man kommer ned af de sidste huller til majors. Så altså, det, jeg kan i hvert fald ikke forestille mig, at der er flere mennesker, eller at det er højere. Var det mere i dag end i går? Altså, var det vildere i dag? Nej, jeg tror, det er tæt på samme niveau. Altså, det, altså, 16. var, synes jeg, var lidt mere... Lidt vildere i dag, end det var i går. Fuldstændig proppet, ikke? Der var rigtig mange mennesker ude, og det har jeg ikke. Jeg ved ikke, altså, jeg havde forventet, at der ville være mange, men ikke så mange. Så det, ja, jeg glæder mig bare til at prøve det igen i næste par dage. Ja. Hvad forventer du? Hvad går der efter? Skal der angribes i morgen, eller? Ja, det, altså, jeg går derud og går ud for selvfølgelig at skyde en god runde. Altså, jeg tror, jeg er i nogenlunde position inden weekenden med de scores, jeg har lavet indtil videre. Så jeg håber, at jeg kan ud og spille bedre, eller ikke spille bedre, altså spille en god runde og måske lige lue lidt ud i de fejl, jeg laver derude, så jeg kan komme lidt få en god runde under par, så jeg måske kan hente lidt ind på de førende. Hold fast i hjernen på alle prøvesvingene. Ja, lige præcis. Ja, det, hvad skete der helt konkret? Jamen, jeg står i det egentlig overhovedet ikke. Det er ikke min tur eller noget som helst. Det er bare, altså, jeg står og tager nogle prøvesvinger siden af bolden, som jeg næsten altid gør. Altså bare står lige og får en føling fra slaget. Og, ja, så har jeg taget 2-3 prøvesvinger, så glider den sgu bare lige i hånden på mig. Jeg ved ikke lige helt, det gik sgu så hurtigt, så... Har du nogensinde prøvet det før? Ej, altså, jeg har prøvet at tabe hjernen, men ikke at den har ramt bolden, altså. Men ja, det var bare en blanding af lidt dumhed og lidt uheld. Men jeg kom da heldigvis over det rimelig godt, så det er jeg glad for. Og det ikke kostede hele runden. Og hvad med her på 18? Hvordan var oplevelsen, da du sænkede birdie-puttet? Ej, det var fedt. Altså, det er selvfølgelig altid fedt at lukke med et godt putt på 18, og selvfølgelig er specielt for birdie. Og specielt altså, med den kulisse, der er rundt om raining, så er det rigtig fedt at lukke på den måde. Så ja, altså, jeg tog lukke med birdie på 17 og 18, det gør virkelig, at jeg har en god fornemmelse inden i morgen. Så.